JT øh, er for mig et redskab, der kan være med til at øh, åbne dialogen op i team, skabe en forståelse af, hvem vi er, og hvordan vores samarbejde hænger sammen, og hvorfor vi øh, bidrager forskelligt i dagligdagen som, øh, som ledere eller som, øh, som medarbejdere. Jeg hedder Pierre Tørslev, øh, jeg er selvstændig konsulent, har min egen virksomhed, der hedder Target People, og arbejder med lederudvikling, jeg arbejder med teamudvikling, kulturudvikling, og så arbejder jeg med facilitering. Jeg er certificeret i JTI, og har været det i de sidste fire år, og hvad hedder det har ca. 120-150 personer, jeg online-tester hvert år med IT'en. Jeg anvender en rigtig meget i mit samarbejde med private virksomheder og med offentlige institutioner. Den kan være med til at give en, nogle vinkler, der gør, at dialogen og, og fokuset på, hvad der egentlig kan styrke os i samarbejdet, det kan, det kan flyttes, så det giver endnu mere værdi efterfølgende. Og det bruger jeg meget til, øh, til teams, afdelinger, ledergrupper, hvor, øh, hvor det giver mening at gå ind og få skabt et fælles sprog om vores forskelligheder og vores forskellige roller og personlig tilgang til, til vores arbejde øh, i dagligdagen. Jamen, jeg synes, at værktøjet åbner op for, at øh, vi kan tale om øh, vores jobfunktion og vores arbejdsroller i en, øh, en ny kontekst. Så jeg forsøger egentlig at bruge det til sådan at få skabt et paradigmeskifte på øh, lige nu, hvordan er det, vi ser på vores arbejde, og hvordan er det, vi ser på hinanden. Egentlig at få, øh, få deltagerne til at og, hvad hedder det, øh, få, få et, øh, et andet indblik i, i den tilgang, vi har til vores arbejde til dagligt. For mig er det primære udbytte med JTI'en, det er at få, øh, få åbnet kan man sige, op for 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 de kan man sige, den kommunikation og den dialog der kan være med til at, at skabe nogle nye erkendelser i, i organisationen. Og øh, det er et godt startsted. Det skaber et fælles sprog, det skaber en en fælles forståelse for hvad der hvad der kan kan drive virksomheden videre eller organisationen eller afdelingen videre i den rigtige retning. Jeg jeg er jo det man kan kalde lidt en ambassadør på området i forhold til øh, til 1 og, øh, og hvad hedder det øh, jeg har lige certificeret mig i decision style og er ved at certificere mig i karrieremodellen. Og jeg synes de redskaber man har herover, de er jo super stærke til at at skabe dynamik i i mit samspil med med andre virksomheder.